bruge samme bold. Hej video. Hej. I dag skal vi se, hvem er os. Det er mig, Emil og Felix. De kan lige komme frem. Emil, Felix. Vi tre her, vi skal lave en kamp mod. Ja, hvem er os, der skal længe? Og vi har 2 forsøg. Så hvis vi... Nej, jeg har 3 for 3 til det. 2. Så hvis vi rammer en gang, hvor vi rammer godt, så må vi skyde en gang til. Og hvis vi ikke gør det, så... Ja. Og jeg starter med at skyde, okay? Og så kommer Felix, kommer Emil. Og vi har alle bolden Ja. Og jeg skyder nu. Det var dårligt lidt, og det ramte jeg heller ikke. Okay, så er det Felix. Han står der. Nej, du skyder bare. Det var et mis. Okay. En gang til. Okay, det er simpelthen nødt til at lave. Okay, god nok. Nu skal vi lige se Emil. Vent. Nej, vi tager den ikke nu. Vi skal lige se om Emil der. Om han er sådan en lille baby, eller hvad han kan. Holder forkert. Emil, husk som jeg sagde. Her. Og buk og... Husk ligesom Mamone. Ja. Ned. Og skyd. Du skal også have den nede, Emil. Ja. Okay, jeg tager videoen her. Ja, Emil han står der, og han står der, og jeg står bag kameraet og holder. Okay, nu ser jeg, den der skudt langt. Det er din. Min bold, den ligger her. Jeg er på 3. pladsen. Og Emils, den ligger... Nej. Jo, det derovre, det var Emils. Og det her, det er min bold. Det er Emils' bold. Og det derovre, det var min, og det er Emils'. Og det hele hernede i den anden ende. Vi står helt deroppe, og nu er vi helt hernede. Så langt skal vi plante Felix der. Og ja, det er fordi, vi er 2 Felixer. Og det her, det er så hans bold. Så herfra. Og hertil. helt dernede fra. Helt dernede fra. Og helt herop til.